til Heraklund. Vi skal bede om at blive siddende lidt endnu med sikkerhedsbælterne fastspændt. Hold gang, når nødgangene er fri for bagage. Indtil flyet er parkeret, og kaptajnen slukker symbolet med sikkerhedsbæltet. Glem ikke jeres håndbagage og den forbindelse. Vær lidt forsigtige, når I åbner bagagerummet over jeres plads. Det er også en god idé lige at tjekke stole om ekstra gang, så I er sikre på, at I får alle jeres personlige ejendele med. Thomas Cook Airlines er vi den besætning. Håber vi er med til at give jer en god start på ferien. Vi siger tak for i dag og på gensyn på hjemrejsen.